Ja, Dagens Christiania TV er kommet over i det sydlige hjørne af Christiania sammen med arkivaren. Og der ligger stadigvæk det eneste sted i Christiania, som ikke er slumstormet endnu. Nemlig førerbunkeren fra 1940 til 45. Og Ole, prøv lige at fortælle os lidt om den her bygning. Ja, altså Bådsmandsstræde Kaserne blev jo ikke overtaget af tyskerne. Den danske her fik lov til at være her. Tyskerne byggede sammenlagt 10 barakker i 1940. Og så rykkede de ind, og den danske her gik her stadigvæk. Indtil den 29. august 1943, hvor regeringen trådte tilbage, der afvæbnede tyskerne den danske her, og så var det slut med det. Men der ligger jo stadigvæk en række af tyskernes barakker. Barak 4B uden for Fredens Ark, Optimisten, som er snedkeri i dag, og ikke mindst Woodstock, som tyskerne byggede som værksted til reparation af motorcykler. Det er derfor, der går to slisker op til de to indgange til Woodstock. 1943, der havde tyskerne jo fået tæv ved Stalingrad i vinteren, og i sommeren 43 fik de jo tæv i det store panserslag ved Kursk, og derfra så rykkede de jo bare tilbage og tilbage og tilbage. Tyske kommandant for de tyske søstridskræfter i Østersøen og i Kattegat. Han sad her i Bådsmandsstræde Kaserne oppe i Fredens Ark. Og han begyndte at blive nervøs. For hvad nu, hvis russerne begyndte at komme rigtig hurtigt, og der kom flyvemaskiner, og der blev smidt bomber og skidt og møg? Hvad gjorde han så? Han skrev til det danske forsvar, og han skrev til det tyske, og han ville gerne have en bunker, han kunne sidde i, hvis det blev for hedt. Og det fik han så lov til. Og bunkeren, den er så bygget efter vanlig tysk standard. De havde det der med de runde kanter. Det har jeg så lært af et par militærhistorikere, at det er meget typisk for tyskerne, de havde de der runde kanter. Og denne her generalkrigskommissær, han fik så bygget den her bunker med 7 rum. Vi har set tegninger af det. Vi har jo endnu ikke været inde. Og bunkeren her, den har altid ligget sådan lidt i et hjørne og ikke været uinteressant. I 1983, der var der en fyr med lidt for meget bullshit tilknytning, som slog en grønlandsk pige ihjel og proppede hende ind i bunkeren. Og der lå hun så i temmelig lang tid, inden det blev opdaget. Da det så blev opdaget, og hun blev hentet i ambulance, og han blev arresteret, så blev bunkeren så muret til. Og nu går vi så herned ved forårstide, januar 2017, og ser, at nogen, vi ved ikke hvem, har åbnet bunkeren. Som om, at de vidste, at Christiania TV ville komme og kigge nærmere på den. Jamen lad os gå ind og kigge nærmere på den. Jeg er meget spændt. Tør vi? Ja, vi gør. Okay, du går først. Skal jeg gå først? Ja, du går først. Jamen jeg er også den yngste, ikke? Wow. Hold da op. Det er sgu da godt, den har været mudret til i alle disse år. Hold kæft, hvor kunne der have ligget meget mere lort, end der gør, hva'? Høj. Men oh, ja. Den må da være meget større end det her. Der er 7 små rum. Ja. Der er udluftningen, som vi sidder ovenpå. Ja. Ja. Er der kun et rum her? Ja, til synlædende er der ingen dør. Det tror jeg ikke. Der ligger dør længere fremme. Så lad os kigge den anden vej. Prøver vi at se. Hold da op, mand. Ja. Ej, hvor er det klamt. Ja, det Nej. Er temmelig. Nej. En klammo. Gud ved, om der er nogen, der har... Ej, men det er ret let at rydde, Ole, ja, det er. Men det er heller ikke for nylig, det her, hva'? Nej, det er ikke for nylig. Nej.
Det er bestemt ikke for nylig. Arkeologisk set, så kan vi jo se, den her, den er jo fra 80'erne. Med kassettebånd, ikke? Det er jo en udpræget 80'er. Ja. Ja. Og der har været stearinlys, og der har været... Der har været stearinlys, der har været det hele. S.O.B. Prøv at se. Det betyder Sons of Bitches. No. Det er en graffiti crew. Aha. Så meget ved jeg. Okay. Ja, ja, ja. De har været her. Bind okay. Jer. Ja. Sons of Bitches yes. Har boet her. Ja. Jamen dog. Det er altså sket, at det sidste, som ikke er blevet slumstormet i sin tid, det er stadigvæk ikke slumstormet. Ja. Efter 45 år. Det er jo ikke meget oprydningen her skal til, før det kunne være nogle rigtig sjove lokaler. Nej. Men det må vi... Og se, der er garderoben. Der er garderoben. Med en lille sangfugl. Ja, ja og ja. Med en meget solid... Hold da. Vinduesåbning. Ja, ja, meget solid vinduesåbning. Ja. Kan man komme videre rundt her? Ja, ja, det kan man jo. Ja, du kan se herinde, der er trægulv, som der så er savet hul i. Eller hvad var det? Gud, ja. Ja. Tror du, det har været stads gennemsted? Det er der ikke. Nej, se, der er også en ting. Der... Ja, ja. Ved hvad, den der, den er sgu historisk nu. Prøv lige at se. Hold da kæft. Pas på hullet der. Det er sådan en rigtig gammel, gammel uld, kan, hvad hedder sådan noget? Nej. Prøv lige at se. Ja, det er en rigtig springmadras. Ja. Altså. Mener du også, den skulle på museum? Der har ligget en tysker. Der har ligget en tysker, du. Wow. Jamen altså, det er jeg der ved at være helt varm på, denne her. Det kunne være kaserne til regnbuehæren. Ja, hvor fanden har de gjort det der? Ja, det må du nok spørge om. Ja, det ser besynderligt ud, ikke? Er det haspapir, det her? Ja, det kunne det jo godt være. Ja, det er det fandme. Det kunne det jo godt være. Det kan sgu godt være, at der er nogen, der har haft lille stads der. Ja. Men det er ikke dem, der har boet her. Der er meget mere plads, end jeg troede. Ja. Ej, der er også en gammel lortemadras, du. Det tror jeg oven i købet, der havde de shampoo her. Og solbriller. Det er utroligt, så mange fuglebure, de har holdt sig. Og se her. Der ligger piller, og der er vaseline. Al stashen. Det er sådan... Bare Tiger sådan... Muscle Rub. Ja, why not? Okay, far, har det været klemt at sove, klamt at sove hernede? Ja, men prøv at se, hvor let det er at rengøre. Ja, det er utroligt. Det kan gøres på et par timer med et frisk hold i, i kitler, tætsiddende kitler. Ja, ja. Hvor meget arkivplads kunne du have hernede, Ole? Jeg skal ikke herned med mit arkiv. Jeg er glad for mine vinduer. Det var fire rum. 1, 2, 3, 4 rum. Og se, rum. Der er jerndør på der. Ja. Så var der et femte rum der. Ja, se, der er et skydeskår her. Ja. Ægte skydeskår. Ægte skydeskår. Der er ikke noget der bag det. Nej. Nej, det har været lokum. Prøv at se. Det har det sgu også, ja. Det her med at afsløre. En solid dør til lokum, var ja, det har måske været rest samtidig. Og så kunne man ligge og skyde her også. Det. Ja. Skide og skyde. Det kunne være sjovt at få et aktionshold. Jamen helt sikkert. Ja. Helt sikkert. Hvad står der her?
Det er også ældre dato. Nå, det er fuglefoder. Det var utroligt. Det har virkelig været en fugleelsker, der har boet her. Ja. Ja. Skal vi sige, at vi har set den? Jamen, jeg synes da, vi har set den. Ja. Nå, det var sgu da interessant. Det må man sige. Jamen Ole, det var jo interessant. Vi fik virkelig genopfrisket vores viden. Lad mig lige høre, er der andre steder, du har øje på, hvor vi kunne fortælle noget? Altså, samme boldgade, ikke? Så har vi jo det sted, hvor krigsforbrydere øst for Storebælt blev henrettet. Vi har henrettelsespladsen ude ved Aircondition, hvor der stadigvæk er en cementfundament med en rist i midten, så blodet kunne blive skyllet ned. Resten er jo så væk selvfølgelig. Men det fundament, der ligger der jo. Og der er jo også en fantastisk historie det sted. Og det synes jeg da godt, vi kunne tage med, når vi nu er i 2. verdenskrig. Jamen, det lyder interessant. Det er det skur, der er omtalt i Peter Øvigs bog. Det skur, ja. Det er lige præcis det skur, hvor de lagde brædderne på vandret, fordi når de nu blev skudt i stykker, så var det nemmere at udskifte en vandret, end de skulle udskifte en lodret. Okay. Det var meget gennemtænkt alt sammen. Okay. Ja. Og så lå det jo et sted, hvor ingen hørte noget som helst. Altså, ja. Det var helt uden for byen. Ja. Det er også derfor, Christiania får lov til at opstå. Det lå i den der blindsarm. Der var ikke nogen, der havde noget at komme her efter. Fordi vi kan skrige og skråle, og der er alligevel ingen, der hører det. Der er alligevel ingen, der hører det. Ja, det var interessant. Det er spændende at se, hvad vi kan bruge, hvad vi kan bruge den til. Ja, lad os kigge på det til sommer. Men lad os mødes til skuret. Det gør vi. Igen. Det gør vi. Tak, Ole. Yes.